Er der stadig lyd for mig? Hallo! Ja, hej! Hej og velkommen til Røgenrapporten. Ja. Vi skal i dag lave endnu en grejtest! Ja! Woohoo! Det vi skal teste i dag, det er Sporks. Vi har taget lidt af hvert med. En mindre udgave af Sporken. Den har bare ikke en kniv. Så har vi en spork, der kan folde sammen. Yes. Så fylder den endnu mindre i lommen. Ja. Det her, det er den klassiske spork. Vi har skeen, gaflen og kniven i en og samme stykke værktøj. Så har vi den klassiske spork i to stykker. Det er bare for at teste, om en knækket spork dur til noget som helst. Og så har vi den klassiske spork, men i titanium. Den ultimative spork. Yeah. Måske. Nej, det finder vi ud af. Vi har et rundstykke her. Ja. Og vi skal egentlig bare se, om vi kan skære rundstykket over. Ja, det er vores spork-test. Skal vi starte med minisporken? En spork til 15-20 kroner. Ja, børnesporken. Der er jo ikke nogen kniv på den. Nej, men det, konsekvensen er at fjerne kniven der, men ja. Jeg er blevet mere en bestik person. Ja. Selvom det er meget rart lige at have en spork med i lommen. Jamen, altså hvis man skulle blive budt på suppe et sted eller lige en lækker. Når man skal afsted sådan på landklassen, så har jeg altid en spork og en foldekop i skjorten. Ja. Du er det. Den er lige at være der. Man må godt holde fast i. Så! Der. Lidt besværligt. Ret besværligt. Ret besværligt. Ja. Skal vi sætte foldesporken? Ja. Vi tester foldesporken. Mm. Fundet til 5 kroner på tilbud. Hvad er det for noget mærke? Det er Prius. Det er Prius? Så det er ikke engang bare noget billig no-name off-brand eller andet. Nej. Det er quality. Den ligner jo ikke helt de andre. Nej. Men lad os se, om den kan skære. Altså, er det nemmere med den der end med den lille? Eller er det sværere? Jeg kan ikke helt finde ud af det, fordi altså, jeg synes, det virker. Det lignede, at det var nemmere i starten. Ja. Men nu synes jeg faktisk, måske det er lidt sværere. Men, så man skal vende den og alt muligt for at kunne skære ordentligt, fordi så knækker man bare gaflen. Men det ser lidt op ad bakke-agtigt ud. Ja, det er lidt bøvlet. Nu er der jo krummer over det hele, er det? Ja, det er ikke godt. Nå, for det bliver sådan her. Men ja, man knækker selvfølgelig resten. Den, nej. Den var ikke god til at skære rundstykke med. Væk med den. Vi prøver den normale nu. Til cirka 25 kroners penge. Ja. Sådan, ja, de fleste steder. Der ser gaflen ud til at være lidt mere robust. Den er meget nemmere at skære med den her. Altså, det går meget hurtigere. Ja, det er meget nemmere. Men jeg vil så også sige, at rundstykker er jo også sværere at skære over normalt. Altså. Det er det. Vi har alle sammen prøvet at skære et rundstykke over med en smørkniv, og det er bare ikke det samme som en brødkniv. Men det gik faktisk overraskende. Hvis vi lige skal have sådan et baglyst. Nej, vi har knækket den. Den har mistet takkerne. Okay. Ikke godt. Jeg skulle lige så sige, hvis man skulle tage sådan lidt baglyst tær med, så var det faktisk et rigtig flot snit. Det går jo ikke. Den har mistet tre tænder, men jeg tror måske også, det var fordi den her spork er lidt mørtet i forvejen. Nå. Oh no. Nå. En knækket spork. Vi prøver en knækket spork. Der er ikke så mange takker at gøre godt med. Nej, den er lidt amorteret. Men det prøver vi. Det fungerer vildt godt. Gør det det? Ja. Er det taktikken? Det fungerer helt vildt godt, fordi den maser sig bare ned igennem, fordi den er så lille. Det fungerer sygt godt. Ja, det er muligvis den bedste, der har været indtil videre. Også et okay, den ganske udmærket. Den har ikke skåret hele bunden af, men den har knækket af. Det var altså, det overraskende. Det ser nemmere ud, men det er selvfølgelig også en anden taktik. Det var overraskende nemt. Så kan det være, man skal have en knækket spork i sin skjold. Den fungerer vildt godt, fordi den bare kan masse sig ned gennem ting. Kan du fortælle, hvad den her koster? Det er en titanium spork. Nu skal jeg lige holde på hat og briller. Den koster 160 kroner. Det er altså det samme som et helt Light My Fire set. Ja, det er måske lidt voldsomt. For én spork. Ja. Jamen, lad os bare prøve. Vi ser, om den dur. Det kan være, den er 160 kroners brødkniv værd. Det ser overraskende nemt ud, faktisk. Det virker overraskende nemt. Man får lidt ondt i fingrene af den her, fordi den er sådan lidt hård her. Men altså, det gik godt, og den. Det er et flot snit. Ja, og jeg faktisk troede, det ville være sværere. Fordi den er helt ikke lige så grov i takkerne, på selvfølgelig lidt træls sammenligning. Men det er meget som den almindelige spork. Skal vi rate dem med nogle propeller? Det synes jeg. Så lad os starte med den lille. Den lille spork. Jeg har aldrig selv prøvet at spise med en lille spork.
Nej, men den er egentlig fin. Altså hvis du har prøvet at spise med en almindelig spork, så ved du godt, at hvis man skal lige passe lidt på, at man ikke skærer sig selv ind i munden med den. Det er rigtigt. Det er ikke noget problem med den lille der. Men altså, den fylder meget. Ikke meget i hånden. Nej, den er ret smart og praktisk, når man skal have den i skjorten. Det er rigtigt. Den var ikke sådan vildt god til at skære et rundstykke over, ved. Nej, det var mere bare mos et rundstykke over. Ja. Ja. Det ved ikke. To. To og en halv. To og en halv. To og en halv. Vi giver den to og en halv. To og en halv profil, ja. Skal vi til foldesporken? Ja. Den er jo praktisk, fordi når man ligesom folder den sammen sådan der, så... Så fylder den ikke meget. Nej, den fylder ikke meget, og den kommer heller ikke til at knække på midten, ligesom den her avion. Præcis. Den er ikke... Altså, jeg synes ikke, den er lige så flot som en almindelig spork, faktisk. Nej, der er ikke den samme æstetik over den. Nej. Nej. Der er lidt meget sådan en flex i gaflen i forhold til, at du skal have brød over. Ja, men den virkede godt i starten, synes jeg. Ja. Så det kan godt være, hvis man har noget lidt tyndere pandekager måske, så vil den være god. Det kan også ske, at det er en pandekagespork. Ja. Ikke lige det ideelle værktøj til at skære rundstykke over. Men jeg tror godt, den ville kunne få, hvad? Tre propeller. Ja, tre det propeller. Synes jeg er ganske fint. Så er der sporken, vi alle sammen kender. Den klassiske spork. Nu med lidt færre takker på kniven. Ja, men jeg tror også, det var fordi, den var gammel. Sådan helt overordnet set, så ulempen ved sporks og Light My Fire, det er jo, at de passer ned i spisegrad. Når man så spiser suppe for eksempel, og man lige lægger sin spork i sin mad, fordi man lige skal drikke noget, så vi har alle sammen prøvet, at sporken lige falder ned. Men det skal ikke ud over den her spork. Nej. Det var en helt generel spork. Den lavede et rigtig, rigtig flot snit. Det gjorde den. Den mistede nogle takker. Ja. Det er ikke så godt. Nej. Så hvis den ikke havde efterladt takker i rundstykket? Så tænker jeg ikke, at den kunne få en 3,5 eller sådan noget. 3,5? Jeg er på 4, tror jeg. Jeg synes, den var godt bedre end foldesporken. Jeg synes bare, det var ærgerligt, det der med plastikken. Det er rigtigt. Skal vi give den 3,5 så? Vi giver den 3,5, fordi den knækkede. Ja, det var ikke fedt. Så er der den rent faktisk knækkede spork. Som jo faktisk virkede overraskende godt. Jeg tror faktisk, altså næsten, jeg synes, det var den, der var bedst at skære med. Den lavede ikke det pæneste snit, men den er ret god. Men den har kostet det samme, som den, der ikke er knækket. Det er rigtigt. Altså, hvis alternativet er at smide den ud... Så synes jeg sagtens, man kan gemme den. Hvis man lige kom forbi et ishus, så var den jo måske ganske fint til en softface. Det tænker jeg faktisk, ja. Lige sådan en lille lækker rejegaffel. Ja. Det kan noget. Eller en kagegaffel. Det er det. Er den bedre end en almindelig spork? Ej, det ved jeg faktisk ikke helt. Kan man rent faktisk anbefale at knække sin spork for at få en bedre spork? Så altså, jeg tænker, at vi kan give den... 3,5? 3? 3. Vi siger 3. Ja. 3 propeller den til den knækkede spork. Den er lige så god som den der. Titaniumsporken. Den, vi tænkte, ville være ultimativ. Ja, den dyre. Ja. Jeg dyre synes faktisk, den lever op til det. Altså, det synes jeg faktisk er den 160 kroner værd? Jeg ved ikke, om jeg synes, den er helt 160 kroner værd, men den... Den virkede, og takkerne er meget mindre, men de virkede jo faktisk rigtig godt. Og den skar et pænt snit. Ja. Ja. Den er lidt flex, men den ser god ud. Jeg tror, den er god at have. Ja. Fordi den ikke kan knække ud over det hele. Men hvad tænker du, den skal have? Jeg synes, den gjorde det godt. 4,5? Ja, 4,5 i hvert fald. Den er dyr. Den er dyr. Den er dyr. Det trækker en halv propel ned. Ja. 4,5 propel. Hvis ikke den havde været så dyr, så havde den røget helt til top. Så har det været 5. Jamen, det var vel egentlig alt, hvad vi havde for den her grejtest. Ja. Så vi ses bare i næste video. I kan lige gå ned og trykke på subscribe-knappen hernede. Og så kan I trykke på klokken, så får I notifikationer hver gang, vi lægger en ny video op. Husk at se de andre grejtest-videoer og andre røgvinder-rapporten-videoer, vi laver. Yes. Og så ses vi bare. Hej.